Jeg sidder på en bænk ved siden af dig og spiser, men lige nu der snakker jeg med dig. Og jeg kan virkelig, virkelig godt lide din ven derovre. Jeg smadrede! Og jeg så lavede den. Nå, Harry, skete der noget frækt i skolen i dag? I dag var der en mand, der sked i kødsovsen. Han havde turban på. Det var rigtig frækt. Og du var helt sikker, at han havde en turban på? Fordi bedstemor, hun hader mænd med turban. Virkelig, virkelig meget. Fy for satan, de er ulækre. De børster jo ikke tænder. De er pisse ulækre. Du skal ikke afbryde din bedstemor. Bestemt ikke, når de vasker deres hænder i pis. Hvor meget? Så meget! Du ved godt, bedstemor, hun bliver blind, når du kigger væk. Pigslag, kom her! Det er du, din lille røvhund. Jeg har savnet dig mere end en riddersport savner hasselnus. Jeg fik også lige det her digt. Pandekager. Du kan kende dem på lugten. Daniel, vulva!